Tak. Tak fordi I vil se mig på det her og snakke om noget, som jeg har brugt ret meget tid på sådan de sidste par år. Ikke på daglig basis, men tæt på i hvert fald et redskab, som jeg har brugt rigtig meget i de programmer og porteføljer, som jeg ligesom har været en del af. Nu hjælper den selvfølgelig ikke. Det starter rigtig godt, når den ikke vil skifte. Ja. Det er godt, vi tjekkede det hele inden, og det bare fungerede, og så fungerer det ikke, når man sidder her. Prøver jeg lige noget andet, sådan der. Det var lidt bedre. Jeg hedder som sagt Marianne, og som I kan se på min slides, så er jeg det, der hedder associeret partner i noget, der hedder Nextpuzzle, som er et lille konsulenthus, beliggende her i København, hvor jeg sidder, som har specialiseret sig i primært den offentlige sektor, men også interesseorganisationer, altså organisationer med meget sådan, politisk styrede agendaer. Vi har også nogle private kunder. Og når man er associeret, så er det fordi, at jeg er egentlig solo selvstændig, har min egen virksomhed, men agerer ligesom sammen med Nextpuzzle i vores kundeportefølje. Det vil sige, at vi kan trække på hinandens kompetencer. Så det er nyt for mig, men helt fantastisk. Så det er ikke det, vi skal snakke om, men det kan jeg fortælle lidt mere om, hvis der er mere, der er interesseret i sådan en rolle på et tidspunkt. Øhm, I får ikke lige sådan fuldstændig gennemarbejdet CV, så kan I gå ind på LinkedIn. Men som sagt, så er jeg associeret partner nu, har været selvstændig det seneste år, efter 18 år som sådan lønmodtager i det offentlige, hvilket jeg har elsket og stadig elsker, men har nu kastet mig ud i det her med det selvstændige liv. Jeg har primært brugt mit krudt på at arbejde med projekter og programmer, porteføljer til dels, og det er ligesom det, der har gennemsyret hele mit arbejdsliv. Det jeg oftest går og siger, og som jeg også mener, jeg har noget at have det i, det er det her med, man får jo efterhånden oparbejdet sådan en god værktøjskasse igennem sådan et arbejdsliv. Og jeg er rigtig glad for også metoder og tilgang og værktøjer og sådan noget, men det er som sagt intet værd, hvis ikke man får at omsætte det til den kultur eller den organisation, man er i. Og så det er noget af det, jeg gør rigtig meget ud af, både i mit arbejdsliv, men også når jeg er ude som konsulent. Øh, jeg har en baggrund, der ikke lige nødvendigvis rimer på det her, nemlig jeg har nemlig læst kunsthistorie of all things, og har i mange år, de tidlige år beskæftiget mig rigtig meget med sådan nogle mere innovationsprocesser, altså de helt åbne udviklingsprocesser, og nu er det lidt mere over i kan man sige, nogle styrede rammer i forhold til partnerskaber og programmer osv. osv. Yes. Nå, lad os komme i gang. Jeg starter lige lidt med at fortælle om, dels vil jeg gerne lige høre lidt i en poll for jer, men fortælle lidt om, hvorfor jeg blev interesseret i det her, hvorfor ligesom gevinstkort kan noget inden for strategieksekvering eller projektledelse, programledelse, hvad du nu vil kalde det. Og så skal jeg selvfølgelig introduceres til gevinstkort. Mange af jer kender det måske allerede, men jeg har nogle eksempler med, og lidt, hvordan jeg plejer at gå til det breakouten, og så vil jeg prøve at sætte det ind i nogle helt konkrete situationer, hvor jeg bruger gevinstkort, så det ikke bliver sådan et værktøj, der bare ligger i skuffen. Og så forhåbentlig er der lidt dialog til sidst, og hvis I har sagt spørgsmål, så stiller I den bare undervejs. Vi starter faktisk med en poll, for jeg lige kan have lidt fornemmelse af, hvor meget man bruger gevinstkort, og jeg tror, at den kommer helt af sig selv, hvis ikke jeg tager fejl. Yes. Og det, jeg vil gerne have til at svare på, sådan, hvor godt man kender, nu får jeg lige alle ordene, om det er gevinstkortlægning, gevinstplanlægning, gevinstrealisering, et eller andet. Er det noget, man ligesom arbejder med fast, eller kender man til det, eller bare hørt om det? Jeg kan se, I begynder så kan det sådan lidt give en fornemmelse af, hvor meget jeg skal gå i dybden med tingene. Og som sagt, så spørger man bare, der er virkelig ingen dumme spørgsmål på det her emne. Fantastisk. Okay, jamen det virker til sådan, at det er to stykker, der er ret meget inde i det, og de kan jo så endelig supplere med erfaringer og sådan noget, fordi jeg synes, det er et mega svært område, og jeg har gjort mig mine erfaringer, og der er helt sikkert, nogen, der har gjort sig nogle andre erfaringer. Og så er der også nogen, hvor det er helt nyt, og man har hørt om det. Rigtig godt. Tusind tak skal jeg. Jeg tænker, at det var alle, ikke? Jo, det var det. Så ved jeg ikke.
Altså, jeg er så meget Teams-bruger af det her med Zoom, så jeg tænker, at den forsvinder af sig selv, den her kasse på et tidspunkt. Den er stadig på min skærm, nemlig. Den skulle gerne forsvinde. Okay, godt. Ellers så skal det være, at jeg bare selv skal trykke den væk. Det prøver Ja. jeg lige. Godt. Nå, hvis vi lige sådan skal skitsere en eller anden form for bane, uden at det skal blive sådan et eller andet, det er hverken teoretisk eller alt muligt andet. Når man så arbejder med forandringer, om det så er i projektregi, programregi, store porteføljer, så er der flere ting, som jeg i hvert fald gentagende gange støder ind i, og det er det her med strategieksekvering er bare rigtig, rigtig svært. Jeg tror, vi alle sammen kan genkende til strategiudvikling, strategiaktivering. Jeg siger ikke, det er nemt, men det er der er der ligesom nogle faste processer på, og man er en gruppe, der arbejder med det. Der er en leder, der tit står for enden eller på en ølkasse og er interesseret i at få de her store narrativer på plads, hvor man ligesom siger, det er den her retning, vi skal gå, det er det, der er ambitionen, og virkelig kan sådan få os alle sammen til at føle en retning. Men det er jo ikke eksekvering. Når det så bliver hverdag, og vi sidder med den her strategi, hvad betyder det så for mig i mit daglige arbejde? Og der, jeg har taget en liste op med over nogle artikler, som jeg i hvert fald har stødt på, og der er jo selvfølgelig, altså det er jo svært at sige, hvornår en strategi har været en succes eller ej, men der er sådan alligevel rimelig bred enighed om, at sådan, succesraten er ikke den højeste, og det er i hvert fald også min egen erfaring. Øh, Når man arbejder både med programmer og projekter, så synes jeg, at det med gevinstkort og strategieksekvering kan blive særlig interessant, når man kigger på, at man ikke siger, bare skal levere en masse projektleverancer, altså en masse outputs, men når man faktisk skal sikre, at projekter bliver til en ny tilstand, en ny adfærd, noget vi faktisk får ændret ud i virksomheden. Og det sætter altså nogle andre krav til det, jeg kalder strategisk planlægning, og det kommer jeg et meget konkret eksempel på. Og så som både porteføljeleder og som programleder, så kunne jeg også rigtig godt tænke mig, at man kan lukke projekter uden for meget støj. Og det er jo aldrig sjovt at skulle lukke projekter, fordi at der jo sidder nogle projektledere, som mener, at man har verdens bedste projekter. Og det synes jeg faktisk nogle gange kan blive lidt nemmere, når man har det her værktøj, der hedder gevinstkort. Og gevinstrealisering, gevinstplanlægning, gevinstudvikling, igen, kalder det mange ting. Det er ikke sådan noget, som jeg synes, og jeg støder ind på mange, som har det som et erklæret mål, når man går i gang med et projekt, eller man har en strategi. Det er sådan, ikke overhovedet et fy-ord, men i programmer er det selvfølgelig mere en iboende ting, at der ligger det ofte som noget, man skal aflevere tilbage til en drift. Men min erfaring er, når jeg har ligesom haft det i min værktøjskasse, det er, at selvom man ikke arbejder erklæret med gevinstrealisering, så synes jeg det at jeg kalder det gevinstplanlægning, altså faktisk planlægge efter det, det har sådan en iboende kvalitet, eller kan faktisk give noget mere værdi. Men det kan vi jo, det er jo altså drøfte, om I er enige i, men jeg håber i hvert fald, det bliver tydeligt, at der er nogle aktiviteter forbundet med processen, som også kan give værdi, uden at man har et erklæret mål om gevinstrealisering. Den her, som er en af mine kæpheste, er det blevet efterhånden, og det er nok fordi, at når man arbejder med projekter og programmer, som jeg gør, så får vi tit, så er det jo oftest på tværs af linjer, på tværs af funktioner, det er meget, det kan selvfølgelig godt være ned i en IT-enhed, men oftest vedrører det sådan flere dele af vores forretning. Og der er vi rigtig hurtige til at sige nogle gange, at vi skal have nogle tværgående koordinering, vi skal mødes på tværs, vi skal være ene, og så oftest bliver det jo i en styregruppe eller noget lignende, man har. Og det der er i hvert fald meget, der tyder på, går jeg sådan lidt fakta, at det er rigtig, rigtig svært. Hvis man kigger på, jeg har en liste med over kilder også, hvis man kigger på sådan ledelsesniveau, langt de fleste, men også lidt skræmmende, at det kun 78%, de kender forretningsstrategien rigtig, rigtig godt. Det er det nogle tal fra 21, så det kan jo sagtens være anderledes. Og så når vi kommer længere og længere ned i materien, eller længere og længere på det sådan operationelle niveau, så bliver det faktisk færre og færre på ledelsesniveau, der kender de her. Og når, altså som 48, som kender de helt konkrete projekter eller planer, eller hvad det nu må være. Men den, der synes, der er ret vildt, det er den her med afhængighederne mellem projekter, er der kun 16%, der kender. Og det er jo faktisk ofte dem, der er svære, når man sidder helt nede på et operationelt niveau og skal få sit projekt til at leve, så er der jo mange afdelinger og enheder, man skal involveret. Så det her med at faktisk kende sin portefølje, er der ikke særlig mange, der gør på ledelsesniveau.
Nå, hvis man så kigger lidt mere med de typiske barrierer, som jeg går dem ikke igennem, men som I sikkert kan genkende, så vil jeg ikke sige, at gevinstkort er løsningen på alt det her, men den har elementer af det, som jeg synes er rigtig givtige, blandt særligt det her med løbende opfølgning og prioritering. Det er nogle steder, hvor jeg har haft rigtig god glæde af det. Der er noget med det at oversætte fra strategi til daglig praksis. Det er ikke kun værktøjet, der kan det, men det kan i hvert fald noget af det. Og så igen, jeg vil lige flytte på mere over til den der manglende koordinering på tværs af organisationer. Øhm, I kender sikkert alle sammen det med, at man har et projekt, som har en styregruppe, eller et program, som har en styregruppe. Og der sidder som sagt oftest nu, der sidder en IT-fagleder, der sidder måske en for kommunikation, og der sidder måske nogle andre fagpersoner, som jo ligesom har fået et ansvar i den her styregruppe for, at man kan realisere sit projekt eller sit program. Det, der ofte sker, synes jeg, og det er det, jeg mener, det belønnes sjældent, det er de færreste organisationer, hvor man som leder man går ind med en god hensigt i en styregruppe, men når alt kommer til alt, så sidder man der oftest og repræsenterer sin egen faglinje. Der er nogle medarbejdere, der har sendt nogen afsted og forventer, at man ikke kommer tilbage med mere arbejde eller mindre arbejde, eller at vi lige pludselig nu ikke skal lave så meget hos os, men det er vigtigt, at vi jo støtter kommunikation. Så der er nogle egne interesser på spil, lige meget man er i det offentlige eller det private, som meget sjældent bliver belønnet. Og når jeg har styregrupper, måske ikke som det første, så plejer jeg at have den her drøftelse af at sige, jamen når man sidder, altså det primære team som leder, det er faktisk ikke dine medarbejdere, og det er jo sindssygt provokerende, det er faktisk de andre ledere. Man er her for organisationen, og man er her for, at det her program skal realiseres. Og så ved jeg godt, at men det er rigtig gode drøftelser at have, og det er det, jeg mener, det sjældent bliver belønnet. Og det er selvfølgelig særligt tydeligt i private organisationer, hvor man har nogle belønningsstrukturer, der gør, at hvis du når dine egne målsætninger inden for din egen enhed, så får du en bonus. Men det findes sådan set også i det offentlige, hvor der er forskellige aftalegrundlager, og der er bare en grundlæggende forventning til, at man lykkes med sin egen bæks. Så den der med det tværgående, den er oftest mere kompliceret, end man lige går og regner med. Hvis man kigger lidt på, hvilke processer, der tit kan understøtte vores strategi og eksekvering, så er der god gammel Mindsberg. Den er altså lige lidt frit oversat her, så jeg kan ikke lige give en kilde på, men den, som jeg synes mange ledere, måske topledere, er rigtig glade for. Altså hvis de har fuldstændig styr på visionen, retningen, ambitionen, kan stå op på ølkassen, og så har vi styr på visionen, og så er det den bedste strategi. Men igen, det er ikke altid det, der kan hjælpe, kan man sige, på det operationelle niveau, og også som projektleder eller programleder. Hvis man så kigger lidt på en top 5 over de typiske aktiviteter, der kan hjælpe os at gøre vores strategi sådan helt konkret i vores projekter, så er der faktisk nogle meget lavpraktiske ting, noget af det, og det er noget af dem, I kan se her. Og det er ikke fordi, jeg er sådan specielt går teoretisk til værk. Jeg synes nogle gange, det er ret sjovt at kigge ned i, jamen det forskning, der er på det her område, det siger tit nogle ting, hvor man siger, hvorfor gør vi så egentlig ikke mere af det? Men der er i hvert fald noget med, ledelsen følger op ugenligt, det er voldsomt, men der er i hvert fald et eller andet med, at har vi nogle ledelsesstrukturer, hvor de naturligt følger op på deres strategi, det er der altså de sværeste steder, jeg har været. Jeg hørte en podcast i går med fra Novo, som har lavet øvelsen ved at tage alle referater fra de sidste ledelsesmøde for det år, for at se, hvor meget af det, man havde drøftet der, havde, kan man sige, en strategisk karakter, og hvor meget var mere sådan operationel brandslukning. Og det var altså en 80-20-model, altså og 80 på det operationelle og 20 på det strategiske. Så det er jo super svært. Og der har vi som projektleder, programleder, eller hvad vi nu ellers laver, jo en opgave i at hjælpe dem med at være strategiske. Ja, så er der det med at oversætte, det kommer til at snakke rigtig meget, altså omsætte strategien til noget konkret. Og så det her med det årlige planlægningsmøde, det er en af dem, jeg personligt var lidt glad for at se, fordi det er noget af det, jeg synes, man kan med de her gevinstkort, det er at være lidt mere strategisk omkring sin planlægning. Yes, det her, den skal nok sende til, det er bare for at sige, hvad er det, i hvert fald de artikler, jeg sætter dem ind, som jeg plejer, og orientere mig i, og så lavede jeg så en AI-genereret liste, og dobbelttjekke dem, jeg synes, de virker rigtig fornuftige. Jeg tænker, det kan være meget rart nogle gange at dykke ned i det. Ja.
kæmpe disclaimer, fordi nu kommer der sådan, nu lyder det som om, at gevinstkort er svaret på alt omkring strategieksekvering, og sådan er det jo sjældent. Altså det er jo et værktøj blandt mange, og det skal man huske. Og det giver jo først værdi i det øjeblik, man ligesom faktisk formår at integrere det på sin arbejdsplads, og alle er enige om, hvordan man anvender det her værktøj. Så jeg havde behov for at sige det højt og skrive det, fordi man kan jo godt blive ret begejstret for nogle værktøjer, men man ved jo også godt, at det ikke altid er løsningen. Godt. Vi har været lidt inde omkring det, men de typiske steder, hvor man kan bruge de her gevinstkort, det kan sagtens være. En ny strategi er jo sådan lidt, hvad betyder det? Fordi som udgangspunkt er der så ofte kun én forretningsstrategi i en virksomhed, og resten er noget, der støtter op omkring det. Jeg har prøvet det primært i programmer, hvor jeg har brugt gevinstkort. Man kan sige, det er jo en delstrategi i forhold til en forretning. Jeg har også prøvet at sidde i en kommune, hvor det var en politisk bestemt plan faktisk, der skulle udmøntes, men det betød, at man som kommune skulle til at gøre ting på en meget anderledes måde. Så det vil sige en delstrategi, hvor man også brugte gevinstkortene som et godt værktøj. Så jeg vil våge at påstå, og det har altså ikke noget erfaring med, men sidder man med en kommunikationsstrategi eller en employer branding strategi, altså en delstrategi i virksomhed, så tror jeg også sagtens, man vil kunne bruge de her gevinstkort. Hvis du har fornemmelsen af, at du har for mange projekter i gang i en portefølje, eller det er lidt forkerte, der synes jeg også, at det kan noget i forhold til prioritering. Og så er der det her med formidling og fælles forståelse. Altså, når vi sidder der med vores egne projekter og vores kollegaers projekter, så er det ikke altid, man sådan lige, hvorfor er det nu lige, vi gør det, hvorfor er det ikke det, og hvorfor kan vi ikke gøre det i stedet for, og har vi ikke prøvet det før, og så videre. Så nogle gange, hvis man lige har brug for at gå op i helikopteren, så kan de her gevinstkort altså også være et godt værktøj. Yes. Det jeg så også plejer at sige til særligt mine projektledere, det er, at fordi man laver den her gevinstkort, eller gevinstkæder, som jeg kalder det, det gør ikke dit projekt nemmere, desværre. Det er ikke sådan, at dit scope nødvendigvis bliver tydeligere af det, eller at din løsning bliver nemmere, eller noget andet. Så der er altså mange andre værktøjer, der også skal i spil, hvis man skal omkring både projekter og programmer. Yes. Nå, nu kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om, hvor jeg omkring mange forskellige typer udfordringer, eller behov, eller situationer i en virksomhed, og høre, om der er nogen af dem, der overhovedet vækker genklang der, hvor I sidder, og ellers må I rigtig gerne også skrive andre situationer, hvor I kan se i forhold til strategieksekvering, eller gevinstrealisering, eller hvad I nu vil kalde det, hvor, hvad det er for nogle udfordringer, I har. For det skal det være, at vi kan tale lidt ind i dem også. Jeg ved ikke, om der kommer noget på skærmen. Det gør der sikkert. Mhm. Måske. Jeg ved ikke lige, hvorfor den ikke kan. Nej, så Men kan man ved jo også du, melde ind i chatten, hvis det går helt galt, tænker jeg. hvis nu jeg lige tager spørgsmålet, se om jeg kan kopiere det ind. Det kan jeg ikke engang. Så, de fleste kan jo se det her, så må ikke man Ja, også lappe hvis dem I op. kan se spørgsmålet på skærmen, så ja, put gerne svaret ind i chatten, så kan vi følge op på den. Præcis. Godt. Og imens I lige kan skrive lidt, så nu går jeg så ned i og kigger lidt på, hvordan de her gevinstkort kan se ud, nogle meget konkrete eksempler, hvordan man går til det. Og så det bliver lidt mere konkret, men nu tror jeg, at vi sådan ret godt har et eller andet billede af, hvad det er for en bane, vi har bevæget os ind i. Prøver jeg lige at trykke på chatten også. Ja, det gør jeg her. Ja. Ja, det virker mig ret god klæde. Lidt særligt A'eren og B'eren kan jeg se. Det der med en fornemmelse af, at man har alt for mange projekter i gang. Og det kan selvfølgelig også være et ressourcespørgsmål, men det kan jo også godt være, at man vitterligt har for mange projekter i gang med kan man sige, overlap i scope eller lignende. Ikke? Yes. Det er lidt på tværs af. Super, tusind tak skal I have. Jeg synes ikke lige, jeg så nogen andre konkrete eksempler, men at det var dem. Super, jamen så lad os hoppe videre, så vi kan gøre det sådan, så konkret som overhovedet muligt.
Øhm, Gevinstkort som metode. Jeg kommer lige til at sige, jeg er som udgangspunkt sådan meget MSP-inspireret i min arbejde med gevinstkort. Og det kan godt være, det kommer til at bære lidt for meget præg af det, så må man endelig lige råbe højt. Øh, jeg ved, man jo også bruger det i et eller andet omfang i mange andre tilgang. Jeg er ikke certificeret i nogle af de andre tilgang. Det behøver man heller ikke at være, synes jeg, for at være dygtig inden for et felt. Men bare for at sige, at hvis I føler, at det bliver for programorienteret, og man sidder udelukkende som projektleder eller andet, så må I endelig lige råbe højt. Men helt grundlæggende, så er det her en metode, som skal hjælpe med at forbinde de projekter, man har, eller projektleverancer, som er to forskellige ting, med de strategiske mål, man tit har fået i et eller andet papir på et tidspunkt fra en leder. Og det man gør det er ved at kigge på det, de kalder evner på dansk. Det er sådan lidt et, jeg ved ikke om det er den rigtige oversættelse, men det er i hvert fald den bedste oversættelse, jeg har fundet på, og så resultater. Og jeg skal nok komme med eksempler på, hvad det kan være plads, som noget, der skal være på plads, før gevinster kan realiseres. Så noget med at granulere sin strategi helt ned til noget, man skal gøre anderledes. Og det ser ofte sådan her ud i et eller andet omfang. Der findes mange forskellige sådan, nuancer af det med ordene. Men grundlæggende er det den her øvelse over 4 emner, som man skal arbejde med. Man har en eller anden strategisk målsætning, som kan være jamen alt muligt, om bedre kvalitet i dagtilbud, eller hvad ved jeg, et eller andet. Og så skal man ligesom prøve at granulere det ned i, hvad er det nye, vi skal som organisation, hvad er det, vi skal være i stand til, når nogle projekter har leveret. Så der er ikke noget med projekter endnu. Man kan bare sige, hvad er det ligesom, vi skal vi blive ved med at fastholde et eller andet, en service, eller skal vi gå fra en analog til en digital service? Skal vi have flere kompetencer inden for hospitality? Det kan være alt muligt. Og hvor resultater er mere, er når man har gjort det over en vis tid, så bliver man som organisation, opnår man en stabil adfærd. Altså nu har du en ny tilstand, hvis du vil sende en antropolog ud i en virksomhed, og lave en analyse, om det var en kulturanalyse eller en forretningsanalyse, så skulle de gerne komme frem til de her konklusioner, dem som der står under dine resultater. Der kommer eksempler lige om lidt. Og så er der gevinsterne, som er den her, som vi kender lidt, måske lidt mere, den der lidt mere målbare værdi. Det kan også være nogle gange en mærkbar værdi, som jeg siger det igen, det kommer land på, hvilken kultur man har. Og jeg kommer en lille smule ind på det måleapparat, man med fordel kan have omkring det her, for faktisk at monitorere, om der er noget fremdrift. Og det er jo altså ikke altid, man kan sende, altså man hverken har mulighed og ressourcer for at lave kæmpe målinger. Så en gang imellem er man måske også ude i nogle selvvurderinger i forhold til, at man faktisk har opnået en adfærd eller en gevinst. Og det man, projektleverancer, det ligger så helt over til venstre, og hvis man har en helt ny strategi, så har man heller ikke nogen projekter endnu nødvendigvis, så der er det lidt nemmere. Hvis man begynder at arbejde med det her, når man allerede har en projektportefølje, så er det rigtig, rigtig vigtigt, at man prøver at starte med at kigge på evnerne, resultaterne, gevinsterne, ikke så meget projektleverancerne, fordi så kommer man hurtigt til at sige, at et nyt digitalt system, det gør vi fordi et eller andet, og så kommer man sådan set bare til at dokumentere den kæde, som man måske allerede har beskrevet i sit projekt. Så det er ret vigtigt, men det kan man nu sagtens lykkes med, det har jeg gjort flere gange. Så helt sådan lidt basalt, så er det spørgsmål, man skal stille. Når vi kan det her, så gør vi det her, og det skaber den her gevinst. Og det lyder super simpelt, og det er det ikke. Det er mega rigtig, rigtig svært, og derfor er det også tit en meget iterativ proces, hvor man ligesom går frem og tilbage mellem det her og nørder ord og formuleringer. Når man snakker om evner, som er det ord, der også bliver brugt, når man snakker om gevinstkort, så har man en tendens til at tænke, at det er noget med kompetencer. Det er noget nyt, vi skal kunne. Altså det er noget, som medarbejdere eller ledere skal gøre mere af. Større faglig refleksion, eller hvad det var, et eller andet. Men det kan altså sagtens også være noget, man har i en organisation. Altså hvis man nu har jeg arbejdet på et børnehospital med det her for eksempel, hvor noget af det, vi skulle kunne på børnehospitalet, det var at have et hjemligt design. Så det var også en evne at have et hjemligt design, at prioritere hjemlighed på lige fod med
noget klinisk arbejde, for eksempel. Så det kan altså også godt være nogle ret konkrete ting, man ligesom får sat ned i sine evner. Noget, man skal kunne, eller noget, man har. Og så som jeg sagt, så resultaterne, outcomes, ikke outputs, som er projekterne, det er den her stabile, kalder det, nye praksis. Igen, sender antropologen ind og siger, vi har faktisk opnået det her. Det var bare lige for at sige, det er den særlige evnerne, at den, jeg synes, man har bøvlet mest med, når man sidder og laver de her gevinstkort eller gevinstkæder. Og når I går i gang, så start med hvad og hvordan, og ikke projekterne, som jeg sagde før. Godt. Nu kommer der lige nogle eksempler, som ikke nødvendigvis behøves at gå igennem sådan fuldstændig detaljeret. Jeg har sagt, at det er en delvis AI-genereret, fordi det er fra en case eller fra en kunde, jeg har arbejdet med, hvor jeg satte nogle justeringer ind. Det er fordi, jeg er ikke helt sikker på, om jeg måtte dele det. Men man kan sige, indholdet, eller processen er sådan set den samme. Når man begynder på det, så er det så noget ala det her, man vil nå frem til. Altså man har et eller andet strategisk indsatsområde, som oftest er et eller andet sætning, hvor der også iboende nogle gange er nogle gevinster. Man får nogle gange lidt foræret der. Og så begynder man ellers egentlig at mappe de her forskellige ting. Og det, der kræver for at kunne gå i gang med det her, det er jo, at man har noget analyse, dokumenter, at man har nogle strategiarbejde, man har måske nogle tidligere visioner, man har også nogle nøgledokumenter i en virksomhed, som gør, at man siger, hvad er det, hvilken retning er det, vi skal kunne, hvad er vores udfordringer, ellers skal man i hvert fald ud og finde det. Det kommer jeg også lidt tilbage til. Så man skal jo ligesom have en foranalyse klar, før at man kan begynde at definere, hvad er det, vi så skal gøre anderledes, eller hvad det vi skal fastholde, eller gøre mere af, eller mindre af, eller hvad det nu må være. Jeg plejer at sige, at hvis man har det arbejde på plads, oftest orkestreret af det kan jo både være en strategimanager, eller en konsulent, eller en projektleder, eller programleder, hvem der nu end sidder med det ansvar. Hvis man laver og har forarbejdet på plads, så i hvert fald start med sådan 2 workshops af 3 timer med nøglepersoner i din virksomhed, og det vil sige, det er både på ledelsesniveau, men det kan også sagtens være nogle fagspecialister. Så kommer man faktisk ret langt med sådan 2 workshops, og det kommer jeg også tilbage til. Som I kan se her, så er det noget, de har formuleret meget med, hvad man kan. Nu er det selvfølgelig eksempler, som altid er meget nemme at eksemplificere ud fra, og herover kan man se, at det er mere sådan anvendelsesorienteret. Og så sidder man egentlig bare og producerer de her kort og prøver at få den placeret i den her gevinstkæde. Her er et andet eksempel, der er den samme. Man går ned af, hvad er det, vi har, og hvad er det, vi kan, og hvad er det, vi gør. Vi kommer til at dykke lidt mere ned i det. Jeg tænker, det giver ikke mening nødvendigvis at gå ned i de enkelte, men bare så jeg har en idé om, det er altså simpelthen helt konkret sådan nogle kort, man sidder og producerer. Og når der så står E1 og R1 og G1, så er det fordi, den måde, jeg har arbejdet med det, der er også noget, vi faktisk lægger ind i vores programstyringsværktøj, så man hele tiden kan genkalde sig, hvad det er for nogle resultater eller gevinster, man vil for eksempel vil afrapportere på til sin styregruppe. Der har der en her, så jeg kan se, at der er en lille smule tilrettet, fordi virkeligheden er jo sjældent, som vi selv tror, den skal være. Evner og resultater, det kan I fuldstændig genkende, det som det plejer. Og det her det er så fra en virksomhed, jeg var i, hvor det ordet gevinst, det gav simpelthen for meget støj. Så vi begyndte at kalde det værdi, hvilket også var dejligt. Det er sådan set ikke, jeg har ingen problemer med. Kald det, der giver mening derude. Og så gav det også ret hurtigt et billede af, at når vi sad og snakkede om værdi, så var der noget, der var samfundsmæssigt, altså på den helt brede palette, altså i forhold til fastholdelse af skole, gennemførelse af uddannelse, altså nogle af dem, som vi kan se sådan samfundsøkonomisk, og det er jo nogen, der først vil vise om 5, 10, 15 år måske i et program. Så de er jo lidt svære at gå og bruge sådan i hverdagen, andet end at de er en del af et narrativ, og det selvfølgelig siger noget om, hvad det er, man gerne vil påvirke, men det er jo heller ikke noget, vi kunne måle på sådan på daglig basis, eller på ugenlig basis, eller månedlig basis. Så derfor lavede vi ligesom en mellemstation, hvor det var lidt mere kortsigtet, hvor noget vi kunne få en indikation på sådan forholdsvis hurtigt. Så derfor havde det langsigtet og en kortsigtet værdi. Når man har arbejdet med de her gevinstkort, og man begynder at have et billede af, hvad det er, man gerne vil i sit program, eller sit projekt, eller sin portefølje,
Øh, så kommer det næste skridt, som er det her med at finde ud af, jamen, hvordan ved vi så, om vi er på rette vej? Altså nogle indikatorer for, om vi har opnået en mindre indgribende behandlingsoplevelse i det her tilfælde, eller om personalet har kompetencer. Og der plejer jeg at sige, altså alt efter hvor stort et projekt eller program det hedder, så maks 2 indikatorer per kort. Og de indikatorer skal jo afspejle lidt, hvad problemstillingen har været. For eksempel, hvis vi tager den her E1, som handler om noget personale, der skal have noget kompetencer, og også nogle konkrete værktøjer til at indgå et partnerskab med en patient. Vi er på et hospital, har jeg nok regnet ud. Noget af det, vi vidste, der var problemet, det var, at man slet ikke anerkendte det som en faglig kompetence at uddanne sig i det her med samarbejdsaftaler og partnerskab. Så noget af det, vi skulle ud og måle på, det var, om man overhovedet anerkender det til første skridt. For det kunne i hvert fald være en indikation på, at man var villig til at få de her kompetencer. Og så også en lavpraksis, man har adgang til værktøjer. Og uden at det her skal blive sådan et om effektmåling og alt muligt andet, man kan hurtigt stå med et stort, kan man sige, målemonstrum, når man går i gang med det her, hvor man virkelig har mange indikatorer, og man mister selv overblikket, og projekterne mister overblikket. I den ideelle verden, så er det jo noget, man har styr på, inden man definerer sin projektportefølje, og dermed også kan man begynde at sige, jamen, hvad projekterne måler på derude, så man får sine data fra projektlederne. Og langt hen ad vejen kan det også lykkes. Og når vi så kommer til de her praksissituationer, så ved jeg godt, når man laver måleprogrammer, så får man jo kun data på det, man måler på. Oftest er der alt muligt andet, og noget, som man slet ikke har regnet med, nogle afledte effekter, som er mindst lige så gode, som det man i starten troede, var det, man skulle måle på. Og så er det så, at man skal gå ind og nogle gange justere til, ellers er det med i sine afrapporteringer, og det har jeg også nogle eksempler med på. Men som sagt, maks 2 indikatorer på evner, resultater og gevinster er i hvert fald min anbefaling. Sådan her. Det så rigtig fint ud i de her eksempler, som jeg havde med, som er AI-genereret. Det er et eksempel fra et af mine sidste gevinstkort, hvor jeg kan se, at der er mange flere, og det er ekstremt rodet, og jeg prøvede at sidde og lave, hvilke resultater fører til hvilke gevinster osv., hvilket man jo meget sjældent kan, for det er jo til et sammensurium af de her 3 projekter, der har gjort, at personale kan noget andet, at vi får en anden adfærd, og så får vi gevinsten. Så der er jo ikke sådan en kausalitetseffekt imellem evner, resultater og gevinster. Så man starter oftest med et meget rodet billede, der bliver alt for granuleret eller alt for detaljeret, fordi man er så meget inde i sin virksomheds strategi og planer, at man vil have alt muligt med. Og det er der, hvor de her workshops bliver rigtig vigtige, og hvor den fejl har lavet mange gange, starte så simpelt som overhovedet muligt. Men bare for at sige, at nogle gange ser det slet ikke så pænt ud, og det kan godt ende med at se sådan her ud. Vores gevinstkortlægning på det hospital, jeg var, endte langt hen ad vejen faktisk med at se sådan her ud, og så lavede vi sådan nogle, kan man sige, formidlingsvenlige versioner af dem, som jeg også har nogle eksempler med på. Ja, så det er bare for at sige, at virkeligheden ser jo altså nogle gange lidt anderledes ud end de eksempler, man har med. Her er et andet eksempel, hvor vi igen måtte arbejde lidt med terminologien, og det er noget, jeg har lavet sammen med Rambøll. Man må også kan se, at det har lidt det samme princip, men det handler altså hele tiden om at lave de her logiske kæder i forhold til, hvad det er for en projektportefølje, man har. Godt. Nu så I lidt eksempler på de her gevinstkort, og hvordan de er bygget op, og hvilke situationer man i hvert fald kan anvende dem i. Så nu kunne jeg rigtig godt tænke mig, at vi laver faktisk breakout, ikke et plenum, som der står her. Jeg tror, det var en fejl, jeg fik lavet tidligt i morges. Men at det lige kommer ud, og det, jeg ved ikke om, hvor mange vi er, om det overhovedet giver mening med 2 grupper. Men at I prøver at diskutere de her spørgsmål. Giver det overhovedet værdi for jer, der hvor I ser i forhold til med de her gevinstkæder? Kan I se, at det virkelig udfordrer den måde, I selv arbejder på, men oftest også den organisation, man sidder i, det team, man er i, måske den enhed, eller op imod ens ledelse?
Og kan I også se, at det måske kunne give noget værdi, noget som vi har det med at gå direkte på projektleverancer, og så glemmer vi egentlig lidt, hvorfor det er, vi gør det. Og der kan jeg sikkert også være andre spørgsmål, men det kunne jeg rigtig godt tænke mig, at I lige drøftede ude i gruppen, og så tager vi lige en opsamling, når I vender tilbage. Og jeg tror, det er Katarina, der... Og hvis der er selvfølgelig nogle spørgsmål, inden I går ud i forhold til det, jeg lige har fortalt, så siger I bare til. Ja. Det er en 10 minutters tid, ikke også, Marianne? Jo, det vil være fint. Ja. Og det kunne måske være en god idé lige at tage et billede af skærmen med Mariannes spørgsmål, inden jeg trykker på knappen. Lina, der er måske stadigvæk er to, der er her, ikke? Eller hvad? Ja, der er lige to, der mangler at hoppe ind i. Men det kan være, at ikke har mulighed for det. Det kan ændre den forkerte i morges. Ja. Nej, nej.
Det kan være her lige om et par minutter, så skriver vi ind til dem inde i de her breakout rooms, at der er et minut tilbage, så de lige kan nå at runde af, inden at de kommer ind. For at se, om jeg kan få nogen til at dele, hvad de har snakket om. Lige præcis. Så hvis jeg gør det her med et par minutter, så Fint. tænker jeg, at det passer, tror du ikke det? Og passer det med Jo, din tidsplan? jo, det er så fint. Vi Ja, er godt med. det er godt. Det passer faktisk meget fint, det her webinar, fordi jeg er faktisk sammen med nogle af mine kolleger ved at læse MSP. Så, Er det rigtigt? Ja, ja, det er jo der, sådan, altså man bruger det jo, som jeg siger, mange forskellige versioner hele tiden, ikke? Men MSP er nok den reneste form, hvor man har det, ikke? jo. Så også hvis man ikke, altså også selvom man sidder med mange digitale projekter, så synes jeg, at MSP fungerer jo godt til mange andre typer af programmer også, ikke? Eller, som ikke er digitale. Der er den lidt mere rummelig, den tilgang, end nogle af de andre, synes jeg, en Ja. safe. Noget, ikke? Så. Ja. Vi er ikke nået så langt, men vi er gået i gang. Hvor tager I det hen? Mentorix, Ja. vores firma har sådan en aftale med dem, hvor vi kan gå ind og tage alle mulige forskellige kurser Nå, eller fedt. certificeringer. Så det er sådan primært e-learning, og selvfølgelig også, og så har vi så selv lavet studiegrupper, Ja, eller en studiegruppe. jeg synes, den er, ja, den er meget givtig i forhold til, at man skal jo altid justere til og sådan noget, ikke? Men jeg synes, Jo, det er et ret god tilgang til at få, ja, få sådan det, både strategi og operationelt niveau med, altså taktisk hele vejen igennem. Den er lidt tung på governance-siden. Altså roller og ansvar skal man virkelig være skarp på, hvis man skal implementere det, ikke? Fordi man nærmest laver sådan en parallel organisation ved siden af ja. NSB. Og det er, der er jo de færreste virksomheder, der kan håndtere, at man både skal sådan navigere i projektroller og så sine organisatoriske roller, ikke? Øhm, Jeg tror, det vi også skal bruge det til, det er, at vi mange gange arbejder ind i andre kunders programmer. ja, okay. Hvor er Øh, det, du sidder henne? Undskyld, og Ude i lige. Atea. Ja, Ja. Så vi og får også nogle gange nogle projekter eller opgaver, der er så store, at vi definerer dem som programmer. Øh, så det er i den forbindelse. ja. Så Ja, ja. ej, så kender du jo lidt til det. Ja, godt. Jeg har lige givet dem et minuts penge til at... Jeg kan nemlig ikke se, jeg kan kun lige se sådan 4-5 navne på min skærm, så det er lidt svært lige at kalde. Mm. Jeg kan nærmest bare prøve at lad os se, om der er nogen, der melder sig Der har i frivilligt. hvert fald været rigtigt. Jeg kan se, at mikrofonerne bevæger sig. Er det to grupper? Ja, så hvad nu det hedder, der er i hvert fald livlig diskussion, og det er primært, altså det er alle, Mm. der snakker. Så det er super fint. Men jeg tror, jeg begynder at lukke dem nu her, og så lukke dem ind igen. Nu har de cirka et minut til at komme tilbage. Og kan de se, om de er i rum 1 eller 2, fordi så kan jeg jo bede. Ja, ellers så kan vi lige tage sådan et billede af det. Så har vi det i hvert fald. Det kan jeg i hvert fald huske. Men ellers så ved de, hvem de har været sammen med. Vi er tilbage. De er tilbage. Det Og er der er godt, Lone. en forsvandt derude. Ja, Det er jo altid risiko for. ja. Det er store. Men I er de eneste, der er tilbage, så vi må lige vente lidt. Vi mangler lige den sidste gruppe. De bliver ved med at snakke, indtil de bliver tvunget tilbage. Sådan der. Sådan. Kunne det tyde på, at alle var tilbage?
Eller... Nu skal jeg lige se her. De kommer her lige om lidt. Judith er her. Vi mangler Alice. Jeg er her. Du er her. Den kan jeg i hvert Du fald er se. der. Ja. Så tror jeg, alle er ved at være der. Dejligt. Jamen, jeg håber, I havde det godt ude i chatten, og ikke og var søde ved hinanden. Jeg er jo rigtig interesseret i at høre også, hvad det er, I har snakket om, og hvorvidt det er, om I har snakket om mine arbejdsspørgsmål eller noget andet. Det er da næsten ligegyldigt. Men har I mod på lige at melde tilbage på, hvad der er sådan diskussionerne og hovedindsigten, eller sad I bare og snakkede om, at ikke fattede en skid af, hvad det var, jeg har gang i, eller hvad det nu var. Så alt er frit, der er ikke bare kom med det. Skal vi starte med det første rum 1, der var jo Alice, Annemette, Judith, Maren, Torben var. Der er en af jer, der er mod på lige at melde ind med, hvad I har snakket om. Skal jeg kalde den med navn lige frem? Nej. Det er Judith her. Altså, vi snakkede jo rigtig meget om, hvor svært det kunne være nogle gange at gøre det målbart. Altså, at man ville rigtig gerne arbejde med det med capability som med evnerne, men at det var svært at gøre det målbart. Ja. Og så snakkede vi også lidt om til allersidst, der blev ikke helt færdige, men at det måske ikke nødvendigvis er selve gevinstkortet, eller værdikæderne, der er det vigtigste, men at det er dialogen og samtalen og snakken rundt omkring det, der kan flytte på noget. Ja. Vi var rundt om mange ting på de 10 minutter, men jeg tænker, det var sådan måske lige der, hvor hovedpunkterne, ikke? Også kommentere endelig, hvis der er et eller andet. Men det tror jeg faktisk var det, vi snakkede lidt om. Ja. Det er god, særligt den sidste, synes jeg er en super god pointe, fordi det er fuldstændig rigtigt. Sådan er det jo med langt de fleste værktøjer. Det er sjældent, at det er værktøjer i sig selv, der har værdi, men det er jo netop det er med til at åbne op, eller facilitere, eller gøre tydeligt, så det bliver ligesom den genstand, man snakker om. Så det er jeg meget, meget enig i, og her i den anden del af det bliver det forhåbentlig mere tydeligt, for der taler jeg ned i de konkrete situationer, hvor jeg ligesom har den med fysisk, og vi snakker om den. I forhold til at gøre det målbart, hvis jeg særligt går på evnerne, altså der er det jo tit, i den første del, så er det jo tit, hvor mange der har, altså entiteter, ikke? Hvor mange har adgang, så har de kompetencer, hvis det er det der andet, eller hvor mange værktøjer har man. Altså der er det jo tit sådan en meget antalmæssigt. Det siger ikke noget om, man bruger den eller ej, men der er det jo tit det, man går på. Over på adfærden, der er det jo så tit, om man bruger dem inden for den standard, man har defineret. Altså bruger man dem korrekt? Altså, så det er tit, evnerne bliver jo tit sådan lidt kan i hvert fald nogle gange blive sådan en kvantitativ måling at sige, jamen har vi de rigtige værktøjer, hvor mange har vi, og hvor mange har fået kursus i den, for at gøre det super simpelt, ikke? Yes. Hvad med den anden gruppe? Annemette, Bita, Christine, nogen, Sten? Ja. Altså noget af det, vi snakker om, det var det der med, om organisationen er klar til det. Altså det kan godt blive modtaget som en akademisk øvelse. Ja. Endnu en ting, og du ved, hvor det er jo virkelig vigtigt at vurdere organisationen, og hvor, hvordan driver man den samtale, og hvordan får man folk med på den samtale, noget af det, du viste, det er virkelig vigtigt, hvordan man kommunikerer det, og hvordan man ligesom bruger det. Jeg er meget enig. Jeg synes, der hvor jeg har været i programmer, der har det været lidt nemmere, fordi der er det som om, der ligger det lidt mere op til, at det er den tilgang, man bruger. Og når man så har snakket om, og tit har det faktisk været styregruppe, der har efterspurgt lidt nogle gange, tit starter det som et behov for et porteføljeoverblik. Det er tit det ord, der er brugt. Hvorfor de her projekter? Så det er dejligt, nu har vi et overblik over, hvilke projekter vi har. Når man så laver en streg mellem projekter og siger, at de undersøger det her strategiske indsatsområde, så sidder de alligevel sådan lidt og bliver, er det nu også, altså, ja, vi kan få alle projekter til at falde ind under et eller andet strategisk indsatsområde med lidt fortolkning. Så mangler man tit nogle mellemregninger i styregruppen. Og det er nogle gange den vej, jeg i hvert fald har introduceret de her. Jeg har også nogle afrapporteringsformater med, som ser helt anderledes ud end de her gevinstkort. For dem kan man som ledelse ikke rigtig forholde sig til. Altså det... De snakker om, der klikker hele tiden, når du er sidder. Det er Der lige er meget, hvis jeg sørger for, at der er væk. Hvor han har sagt,
det var nok Sten, der lige... det er i orden, Sten. Ja. Og der er andre, der har nogle perspektiver eller noget, for ellers så smutter vi videre. Det tror jeg ikke. Ja, godt. Vi hopper videre. Prøver vi at gøre det en lille smule mere situationsorienteret, lidt mere praktisk. Hvordan er det, man går til det? Det her, det er bare lige for at skabe lidt et overblik også over, i hvilke faser man måske bruger det mest, hvilket faktisk ikke engang er helt rigtigt. Men det er jo klart, at i det store hvorfor-spørgsmål, hvad er det vi som, det kan være som enhed, som organisationsenhed, men det kan også være netop som program eller som portefølje, hvad er det egentlig, og det store hvorfor vi er her. Der er der ofte nogle, jeg kalder det nøgledokumenter, eller der er noget visionsarbejde, der er måske nogle user stories, hvis man arbejder meget sådan agilt i der, hvor man nu er. Der kan være nogle udfordringer, noget analyse, noget strategiarbejde, som man oftest er der, man konkretiserer dem ned i nogle gevinstkortlægninger, måske helt inden man har nogle projekter endnu, og nogle gange har man også allerede igangsat initiativer. Da jeg arbejdede i klimatilpasning i Københavns Kommune, der prøvede vi faktisk også at lave de her gevinstkortlægninger, hvor vi også havde driftsopgaver med. Altså hvor vi prøvede at sige, jamen, hvad var ligesom projekter, der understøttede noget nyt, vi skulle gøre, og hvad var det, ligesom, vi skulle fastholde i vores drift. Igen som en måde at tale om hele organisationen, så det ikke kun bliver de fede projekter, der får al opmærksomheden, og dem, der faktisk sidder og laver noget fornuftig driftsudvikling, også kan se sig selv i det her arbejde. Og det fungerede i hvert fald godt, som sådan, der var det mere som sådan en workshop-redskab, men det fungerede faktisk rigtig godt. Når man har styr på det, så er der ligesom et skridt 2, og det er jo sjældent, det selvfølgelig går sådan fuldstændig kronologisk. Hvad skal vi så gøre for at opnå det? Det er der, hvor man definerer sine projekter, sine initiativer og sin portefølje, og hvor jeg kom lidt tilbage på det her med strategisk periodeplanlægning, som er meget et programredskab. Men igen, jeg vil våge påstå, at det kan bruges i mange regi. Og så til allersidst det her med målingen. Altså, hvad er det for en kultur, vi har for det? Hvor meget vil vi måle for at se, om vi har om vi får realiseret de her evner og resultater, og hvordan gør vi det? Gør vi det i de faste surveys, der bliver sendt ud med trivselsmålinger, ADP-målinger? Er det de forskellige afdelinger, der gør det decentralt, eller kommer der altid noget fra projektet eller fra programmet? Der er også en masse ting, man skal forholde sig til der. Men det er i hvert fald sådan de 3 hovedspørgsmål, jeg plejer at navigere i, når jeg ligesom arbejder med, om det er programmer eller strategi-eksekvering. Og som sagt, som jeg har sagt det mange gange før, det er jo et blandt mange værktøjer i den kasse, man nu engang har. Selvom gevinstkortlægninger bruges til at prioritere i sin portefølje, eller i hvert fald få et overblik over, om der er behov for at prioritere, så kan det sagtens, at man har nogle kriterier for prioritering ved siden af, som man oftest har. Der er jo også projektmodeller og forandringsledelsesmodeller osv., som først skal bruges, når man har defineret sine projekter osv. Men det tænker jeg, det er I fuldstændig inde i. Men igen, bare lige for at pointere, det er også kun et blandt mange. De situationer, hvor jeg bruger den, det er som sagt ved opstart ideelt set, hvor jeg, som jeg sagde tidligere, også med strategi-eksekvering, og så sørger jeg altid for, at det bliver et godkendt dokument. Altså når vi har et færdigt gevinstkædeark, så er det noget, der er godkendt, og det betyder ikke, at det er et statisk dokument, tværtimod. Men det betyder bare, at når der så kommer justeringer til en gevinstkæde, en evne, vi finder ud af, det er slet ikke det, vi skal. Vi skal ikke have et nyt IT-system, vi skal sådan set bare lære at bruge det gamle. Så ændrer man selvfølgelig, men så er det faktisk en aktiv beslutning helt på styregruppeniveau. Så det er ret vigtigt, så det ikke bliver et værktøj, man sidder sådan lidt og ændrer i mandag og tirsdag, så synes man, det var lidt federe at lave det, og det er noget, som en projektleder og programleder bare sidder og gør sådan egenrådigt. Efterfølgende så, når jeg har haft porteføljeansvar, så har jeg altid haft sådan en portefølje og pipeline gennemgang hver 3. måned, hvor det er på tværs af funktioner, og der har jeg altid brugt gevinstkortet til ligesom at starte med at få overblikket, og igen gentage det her narrativ omkring, hvorfor er det overhovedet vi er her, hvorfor er det lige præcis de her projekter, vi har i gang. Når der skal lukkes eller startes nye projekter op, og det er så oftest været dem, der er involveret, selvfølgelig får det at vide før, men det har oftest været ved tavlemøder, hvor vi har kigget på, hvad der bliver igangsat den kommende uge, eller 2 uger, eller 3 uger, alt efter hvordan man kører det.
Der har jeg også altid gjort det regi at sige, at det her projekt er i gang sættes her for at understøtte præcis de her evner, sådan så alle lige får narrativet frisket op og siger, okay, det her projekt, det hører sig til i den her del af biksen. Og så er det selvfølgelig, hvis man arbejder med projektejere på sine projekter, som ikke nødvendigvis er i organisationen, men det kan være, at man sidder i en afdeling, men man har en IT-chef som projektejer, eller selvfølgelig generelt, så bruger jeg også rigtig meget tid på, når jeg har været programleder, ligesom at onboarde projektejerne i det her store narrativ, så de også husker på, at selvom man sidder som projektejer på et projekt, som det primære, så er der altså et større system rundt om, som de også skal orientere sig i, og særligt som projektejer. Så er der den strategiske planlægning, og jeg har eksempler med. Det er der, hvor man løfter blikket i min optik fra at kigge på fremdrift i projekter, i kvaliteten, hvordan går det med det, men kigger på gevinsterne. Er vi faktisk begyndt at opnå nogle af de ting, som vi har defineret i vores gevinstkort, og så være ret konsekvent med at afrapportere på de her gevinster, også selvom de ikke er realiseret. Og det er altså noget, man lige skal vende sig til i en organisation. Det sidste program, jeg var i, der lykkedes det efter 2,5 år at nå derhen til med styregruppen, hvor den klassiske porteføljeafrapportering på, hvordan går det med porteføljen, rød, gul, grøn, hvor der fremdrift, hvor der ikke, hvordan går det med økonomien, som også er super vigtigt, og som styregruppen også er interesseret i at høre. Men det der med at sige, når vi egentlig de målsætninger, eller de gevinster, som vi har sat os for, så er det jo næsten ligegyldigt, hvordan vi er nået derhen. Det skal man altså lige, eller det har jeg i hvert fald skulle øve mig selv og mine styregrupper på faktisk at gøre. For det kræver lidt en anden sådan strategisk mindset, som er super svært. Hvor den operationelle brandslukning, den tror jeg, at de fleste af os efterhånden er så øvet i, at den hopper vi hurtigt i. Så har jeg også brugt det, når jeg har lavet projektreviews, altså som oftest er det meget forskelligt, hvordan man gør det. Men i hvert fald hver 6. uge, hvor jeg har samlet porteføljer af projekter, som ligesom måske understøtter nogle af de samme evner eller resultater, og så har vi siddet og kigget på projekterne og lavet projektreview på dem alle sammen på én gang, og hvor jeg så også har inviteret oftest noget, det kan være noget for driften eller noget for IT, til at vi sammen kigger på, hvordan det går det her med projekt i forhold til vores målsætninger. Og så er det selvfølgelig også i projekterne, som alle projektledere, det vil jeg også selv slå sig på, at der er en indikator, man måler på, som ikke nødvendigvis siger noget om det projekt, man har gang i. Så der har de jo oftest ude at teste et eller andet, eller har nogle prototyper, man har prøvet af i en afdeling, som har givet en masse resultater. Og det er super gode for netop projektets fremdrift, projektets kvalitet, at det er en god løsning, det er nået frem til. Og der sidder man så ofte som porteføljeansvarlig eller programleder og leder lidt efter, jamen jeg har også brug for nogle indikatorer på, og måske skal jeg ændre nogle af mine indikatorer i mit gevinstkort også, men vi skal ligesom finde ud af, hvad er essensen af det her, hvad er det for det her projekt, der viser, at vi er på rette vej i min gevinstkort. Så der er også altid en stor snak om testresultater og målinger, og i mange tilfælde har man jo for eksempel ikke en baseline-måling. Det er noget af det, man hurtigt kommer til at glemme. Ikke? Og så må man finde ud af, om der er noget tidligere data eller et eller andet. Så det er tit de situationer, hvor jeg i hvert fald har brugt gevinstkort sådan forholdsvis lavpraktisk. Jeg bruger lidt tid på det her med strategisk planlægning, og det her det er rigtig MSP-inspireret, hvor man jo ofte taler om, vi kalder det tranche-planlægning, men altså på dansk vil det jo bare være periodeplanlægning. Og nogen kalder det også bølger, er der mange, der er glade for at kalde det, derfor er det meget illustrative slide. Men det handler grundlæggende om at prøve at fastholde sig selv som projektleder, som programleder og sin styregruppe i at sige, jamen for at ikke få nogle lange, tynde projekter, sige, jamen, kan vi hele tiden prøve at aflevere noget tilbage til organisationen. Også selvom man har et projekt, der går over 2 år, hvilket selvfølgelig ikke er unaturligt, så kan det sagtens være, og så prøve at sige, hvor skal vi være om 6 måneder? Og så hele tiden have et fokus på de her 6 måneders planlægning, hvor jeg så mener, at man skal afrapportere på gevinsterne. Og det er jo klart, at projektleverancer, de outputs, man har, de er vigtige at forstå, hvad man har gang i, hvad det er for, altså er det en spand, vi er ved at lave, og et IT-system, og en ny bygning, og hvad det nu er, man har gang i. Og så er der også den vigtige transition, som jeg har gjort så meget ud af at sige, når vi går fra at have et eller andet output, og nogen kan noget til adfærden, så er der også oftest noget forandringsledelse. Nogle gange er det iboende projektet, og man har enten
tager rollen som projektleder, hvor man også er forandringsleder. Andre gange, hvis det er et større program, så har man måske et helt team, der står for den her træning i forhold til adfærd. Men det er sådan en grundtanke, som jeg har prøvet at styre, i hvert fald min sådan strategiske planlægning med programejere og sponsorgrupper og sådan noget med. Og det helt lavpraktisk, så ser det ofte sådan her ud. Der er hver 6. måned en periodeplanlægning, hvor man indledningsvis laver en eller anden form for afrapportering, alt efter hvad man er vant til at lave. Det første punkt, hvad der er leveret, det er fra projekterne, så det skal gøres forholdsvis kort. Hvad der var planlagt, hvad har vi leveret, og hvad har vi ikke leveret. Så skal man faktisk også afrapportere på, hvad man har opnået i forhold til evner, resultater og gevinster i den fase, altså i de 6 måneder. Det kommer med et eksempel på lige om lidt. Og det er noget, man modtager inden et møde. Så er der også typisk noget med læring, så man har det med at springe over. Men det kan man også putte ind i sådan en strategisk planlægning. Det har jeg i hvert fald gjort. Og så sidder man så og kigger punkt 4 og 5. Der er det så, man har de rigtige nøglepersoner, de rigtige ledelsesdage rundt om bordet. Så sidder man og kigger på den periode, man lige har afsluttet, og så kvalificering af den kommende periode. Skal vi have justeret nogle projekter? Er der nogle afhængigheder, som vi har overset? Er der kommet et nyt strategisk tiltag ind fra højre? Er der nogle effekter, som er så tydelige, men som ikke er en del af vores gevinstkort? Er det værd at overveje, om vi skal justere til? Så der sidder man helt lavpraktisk også med de her gevinstkortkæder, oftest i kæmpestore plakater. Man har sin afrapportering, som man forhåbentlig har læst inden, så vi ikke skal bruge så meget tid på det. Og så sidder man og siger, giver det her anledning til, at vi justerer til i den næste periode. Og det kan godt være på projektsiden, altså på leverancesiden, men det er oftest på effektsiden. Altså kan vi se, at det er slet ikke nødvendigt. Det viser sig, at vi ikke havde brug for et nyt IT-system, men vi skulle bare købe et plugin, fordi da vi først kom ned i materien, så var der nogle helt andre problemstillinger, der var, eller et eller andet. Og det er jo noget af de input, man har fået fra projekterne. Ja, og så kan man så bruge, jeg bruger så også de her strategisk planlægning til at kigge på det klassiske med ressourcer og finansiering og risici og så videre og så videre. Og det her periodeplanlægning bliver så altid afsluttet med en afrapportering til sponsor, så de også ved, om man er på rette vej. Så det her møde, altså der kører sådan helt fast hver 6. måned, starter cirka 2 måneder før eller en måned før med at lave afrapporteringen, og så kører det ud. Og det her altså, det har jeg rigtig god erfaring med, fordi det kræver, at man ikke, eller oftest kommer man i hvert fald ikke kun til at drøfte projektleverancer, og hvorfor det lige går godt i det projekt og dårligt, men man kommer faktisk til at have blikket på det overordnede formål. Også bare lige taget det her med, som også igen, det er jo generaliseret, men man skal huske på, når man sidder som projektleder, at det er jo ikke projektlederens ansvar at sikre gevinsterne. Det er altså ofte en sponsorgruppe, som er ansvarlig for at identificere nogle gevinstejere, som oftest er nogen ude fra driften, fra linjeorganisationen, og fastholde dem i det over oftest rigtig mange år. Og det er jo det, der er det svære med gevinsterne. Diverse projektstyregrupper, eller gruppe forhåbentlig, hvis man kun har en, det er faktisk dem, der skal hjælpe projektlederen med at kigge på evner og resultater. Altså det, der kommer før gevinsterne. Sikre, at de projektleverancer, så hvis der kommer som projektleder, og man siger, jeg kun afrapporterer på kvalitet, fremdrift og ressourcer og projektledelsestrekanten, hvis man stadigvæk tror på den, så er det faktisk projektstyregruppen, der skal hjælpe en med at sætte det i konstellation til de evner, resultater og effekter. Og det er jo sådan nogle ting, man skal have clearet med sin projektstyregruppe, inden man går i gang. Det er også oftest på projektstyregruppen nu, man kigger meget på det her transformationen til driften, altså forandringsledelsen, hvordan går det med det. Og nede på projektniveau, jamen der har man selvfølgelig et ansvar for at levere den fedeste løsning på det problem, man har, og at man lever op til de kvalitetskrav og succeskriterier, man nu har defineret i sit projekt. Og nogle gange, altså igen, det er jo altid dejligt, når det er sådan forsimplet på den her måde. Jeg ved godt, i praksis er det meget sværere, men det er altså altid en rigtig god idé at tage sådan nogle ansvarsoversigter med, og det har I sikkert også, og nogen er skrevet ud i lange styringsmanualer. Jeg kan godt lide, at det sådan er forholdsvis overordnet, som det for eksempel er her. Så kan det godt være, at der skal lidt mere kød på. Men det vigtigste er, at hvis der sidder nogen i en sponsorgruppe, og som irriterer sig lidt over, at de ikke
for at vide præcis, hvordan det går med det her projekt. Så kan man sige, det er sådan set ikke rigtigt dit ansvar. De skal faktisk fokusere på noget andet. Vi har Ja. fået et spørgsmål, Marianne, fra Judith, og hun skriver, tænker du både projektstyregrupper og i en programstyregruppe og programkomité? Ja, det vil jeg gøre. Altså oftest i den virkelighed, jeg har ageret i, der har man jo nogle projekter, som jeg plejer at sige, som default, der prøver vi at have en programstyregruppe, som alle projekter refererer til. Det er ikke altid, det kan lade sig gøre, fordi nogle projekter er så komplicerede eller så fagspecifikke, at der bliver nødt til at være en projektstyregruppe også. Så det, der hedder projektstyregruppe lag her, er oftest 2 lag, eller i hvert fald nogle sidestillede lag. Hvis jeg har flere projektstyregrupper, så plejer jeg også at sørge for, at der er noget, at bemandingen er nogenlunde den samme som for nogle af dem, der sidder i programstyregruppen. Så det også er en måde at mitigere, at vi ikke mister noget viden i hvert fald. Men man vil jo rigtig gerne undgå for mange styregrupper. Det er tit lidt noget bøvl. Men jeg tænker som udgangspunkt, det mellemlag, om det så er flere projektstyregrupper eller en programstyregruppe, har det her ansvar, som står der, sådan generaliseret. Håber det var svar nok. Var det en finger, Judith? Eller var det en thumbs up? Det var en thumbs up. Ja, det var meget fint det der. Jeg synes, det er vigtigt nogle gange lige at holde lidt styr på begreberne og på niveauerne og lidt, så... Ja. Yes. Ja. Godt. Nå, her ser jeg et slide, som ikke nødvendigvis behøves at kunne læse alt på, men det kunne godt være et eksempel på noget af det forberedelsesmateriale, jeg har lavet til det her planlægningsmøde for eksempel. Hvor man som programleder eller projektleder træffer nogle valg. Der er noget med at skabe noget overblik over, hvad er det nu lige for nogle evner og resultater inden for et strategisk indsatsområde. Det er så, det skal jo ikke ned i materien, men det her var et strategisk indsatsområde, som handlede om leg og partnerskaber. Hvad er lige vores overordnede mål, hvor jeg har prøvet at stykke de her gevinstkort frem, som var den her rodede størrelse før. Dem har jeg prøvet egentlig bare at mitigere en lille smule og lave nogle stikord til, sådan så og så forhåbentlig har de ligesom gevinstkortet lige at kan trække frem, og så har det også altid med på en stor plakat. Og så også bare ren opløsning, hvad er det egentlig for nogle effekter, gevinster, vi går efter i forhold til det her område. Så tager jeg mig den frihed og udvælge nogle effektmål fra projekterne. Her i det her tilfælde er der dejlige målbare nogen, det er jo ikke altid, det er sådan, så de kan se, hvad er status lige præcis nu. Det her så var så et eksempel fra december 24. Og så har jeg så fremlagt på slides ved siden af, hvad betyder det her? Er det godt eller skidt, at vi har nået 25% ud af de 90% i forhold til kompetenceudvikling? Fordi er det godt eller skidt? Og det tror jeg måske faktisk også lige, at jeg har et eksempel på med. Det her kunne være et andet eksempel, jeg så har brugt, sige som, igen, det kræver selvfølgelig, at man er lidt ind, men hvor jeg prøver at sige, nu kigger vi på gevinsterne. Vi har 2 gevinster her, som handler om reduceret smerte og øget kvalitet. Igen, hvad vi i hospitalsregi. Status skal I se til venstre, den ser sådan der ud. Og så har vi ligesom, det her format er jo vi har haft lidt frem og tilbage mellem styregruppen, hvor det er noget, de kunne finde ud af at læse og kigge ind i, men de er ikke glade for store teksttunge afrapporteringer, det er jeg sådan set heller ikke selv. Hvor man så prøvede at afrapportere på evnerne, det står inde i de små cirkler, kan I se, og resultaterne. Og hvis den var grøn, så var det fordi, at der er planlagt med de 50%, der kender nu, det når fint. Vi skal realisere evnen i start 26, det når vi. Hvis det begynder at blive presset, så er den gul, og hvis den er rød, så er det fordi, at jeg vurderer som programleder, at det når vi simpelthen ikke. Og så må vi drøfte på mødet, hvad vi så gør. Så det er bare for at sige, at vi har de her gevinstkort og de her gevinstkæder, som ser sådan meget rodete meget, men der er jo altid rigtig mange forskellige, kan man sige, formidlingsversioner af det. Og jeg ved godt, at man håber og siger, og man siger til sig selv, at man vil køre sådan et fast afrapporteringsformat hver eneste gang. Min erfaring er, at jeg når altså lige omkring 1, 2, 3 forskellige versioner, før jeg rammer noget, som min styregruppe er tilfreds med, eller som ligesom giver mening også i en PMO eller et eller andet. Ikke? Så derfor er i hvert fald sådan, som jeg arbejder, så er det til lidt forskellige typer af rapporteringer, jeg får lavet.
Yes. Nå, det her, det er de faldgruber, som jeg altid falder i. Gør det stadigvæk en gang imellem. Det er jo det her med, når det bliver et statisk dokument, når man ikke får brugt det på sit projekt. Og nogle gange er det sådan en helt lavpraktisk, man lige sådan overvinde sig selv til at sige, husk nu lige, fordi der sidder måske også nogle gange nogle projektgrupper, som er så meget nede i sit projekt, som tænker, hvorfor skal jeg nu lige forholde mig til hele porteføljen, når det nu handler om et projekt. Men jeg synes jo mere, altså det er jo en massage af en organisation, at man bliver ved med at tale om det store billede, om narrativet, om strategierne, fordi den der øgede forståelse, man får over tid, gør bare, at man har lidt nemmere ved at navigere i hele organisationen, men også inde i den der projektportefølje, hvor man bliver mere opmærksom på, at jeg skal da huske det der projekt dernede, de havde nede i byggeorganisationen, eller over i IT, var det ikke noget med, de også arbejdede med. Altså, så der er et eller andet med videndelingen, som gør jo mere man ser ting, jo nemmere bliver der at navigere i, synes jeg i hvert fald. Så er der det her med, at vi bare har som projektmennesker vi vil rigtig gerne ned og gøre det konkret. Vi vil rigtig gerne snakke om det enkelte projekt, den enkelte udfordring, det enkelte slutprodukt, så det ved, hvad det er, vi snakker om, i stedet for det her med, hvad det skal føre til. Gevinsterne har det også nogle gange med at blive lidt for brede, eller lidt for abstrakte, altså sådan, at det er svært at gøre dem super konkrete, og hvis man så gør dem super konkrete, så får man helt vildt bange af den. Så det er noget af det, som jeg selv synes er rigtig svært, hvor jeg nogle gange også har brugt nogle fageksperter, altså har haft nogle konsulenthuse til at hjælpe. Der er jo nogen, der virkelig er specialiseret i det, hvis det virkelig er det sidste job som programchef, der var vi så heldige at have et center for data- og effektforskning tilknyttet, som var med statistik og alt muligt andet, så de var super gode at have med i den proces, også lidt angstprovokerende og lukke dem ind i rummet, men det var nu rigtig godt. Ja, og så tænker jeg, I kan sikkert også genkende, nu har vi ikke været så meget på en lille smule inde på roller og ansvar, men det der med ejerskabet for gevinsterne, det er jo en klassiker, han har sagt, og som jeg ikke er løst med gevinstkort, men der er i hvert fald et eller andet med i den afrapportering, det vil jeg ikke, om I lader mærke til, der så skriver jeg altid gevinst ejer på, som oftest er en driftsledelse et sted. Udfordringen er jo så i hvert fald som program, at man lukker sit program på et tidspunkt, så hvem er det så, der fastholder fokus på de her gevinster, også om 3 år, om 4 år, og der måske er kommet en ny strategi, osv. osv. Men det tænker jeg, det er et webinar helt for sig selv. Og den sidste, som jeg tænker, man næsten ikke kan undgå, for mig er det i hvert fald sådan lidt en trakt, når man starter med at lave de her gevinstkæder, det er, at man starter med at lave det super granuleret, altså super detaljeret og alt for detaljeret, man egentlig har brug for. Og så over tid, så bliver det så mere og mere justeret til. Ja, det tror jeg faktisk mere eller mindre var det, vi kunne nå for nu. I hvert fald fra min side af væksten, og det passer også med, at vi har cirka 10 minutter tilbage. Der var jo nogle af jer, jeg tror, jeg kan ikke huske, hvad det er, Mette, der var lidt inde på tidligere, altså det der med, det kan nemlig godt blive lidt teoretisk øvelse at sidde og lave de her gevinstkort. Så det kunne jeg rigtig godt tænke mig at høre, om I har nogle, altså, hvor er det i processen, det bliver svært for jer, hvis I har noget erfaring med det, eller når I hører det nu og siger, er det godt nok langt fra den virkelighed, hvor vi sidder og laver rød, gul, grøn på vores projekter, og nu skal vi lige pludselig til at også forholde os til sådan et meget større billede. Og så var det lidt med de her faldgrupper og modtræk. Jamen, har I nogle andre gode idéer til, når I arbejder med det her, hvad man kan gøre? Så kunne jeg rigtig godt tænke mig at høre det fra jer. Og vi går ikke ud i nogle breakouts nu, fordi vi er også nærmer os afslutningen. Så hvis der er nogen, der har mod på at melde ind med enten nogle kommentarer på de her spørgsmål, kommentarer generelt, så er muligheden der nu. Man må også skrive ud i chatten, hvis man synes, det er mere trygt, eller bedre kan få det formuleret. Og så mens vi sidder her, så er det kun mig, der har sådan en irriterende rød streg på min skærm? Nederst? Nej, det har vi alle sammen. Hvorfor? Ja. Meget spændende. Den kom pludselig. Det er nok mig, der kommer til at trykke på eller. Men længe leve Zoom, åbenbart. Nej, jeg kan ikke give.
Jeg synes, det er enormt spændende, men jeg tænker også lidt, det handler om modenheden. Altså, hvor moden er den organisation, der arbejder med projekter og programmer og portefølje og sådan noget. Altså, det Øh, kræver jo et vist vidensniveau at arbejde med programmer og gevinster på det her niveau, synes jeg. Det når man ikke ja, til som helt ny i projektet eller sådan noget. Altså, det, det kræver noget, synes jeg. ja, det Og jeg, vil jeg give dig fuldt ud ret i. Jeg vil så sige, at for eksempel, da jeg sad som porteføljeleder i klimatilpasning, som var helt ny etableret enhed. Man har ved Gud ikke noget altså, historik for at arbejde hverken i store programmer, eller man får en politisk vedtaget plan, og så skal den eksekveres ude i en anlægsenhed eller en driftsenhed, og typisk på tværs. Og der sad jeg jo med en porteføljeansvar. Og der kan man sige, at lave det arbejde og sætte sig ned, om det så i første omgang nærmest er for en selv, og læse de her forskellige planer, strategier for grønne byrum og klimatilpasning, og så prøve at kondensere det ned til, hvad betyder det her for vores enhed? Og så lave det her, det gevinster. Det var et analysearbejde så i første omgang, som dem omkring mig i min portefølje, men også mine nærmeste ledere, så som ekstremt værdifuldt. Og det kan jo godt være, at det er det første skridt til at komme i gang. Altså at bruge det som et analyseværktøj til at få noget overblik over de mange afhængigheder, der kan være i forskellige planer og strategier. Det var i hvert fald den måde, jeg startede på. Og det var jo ikke nogen integreret del af vores måde at arbejde på så overhovedet. Men det var i hvert fald noget, der gjorde det tydeligt, hvor vi skulle have fat i en driftsafdeling, og hvor der var en eller anden grøn byrumsstrategi dernede, og så var der en stadsarkitekt, der syntes noget om en klimaflise. Altså sådan nogle, så der er noget med måske at starte så lidt mere hos sig selv, og sige, okay, hvis jeg får noget ud af det, så er der måske også nogle andre, der kan få noget ud af det. Og så skal det selvfølgelig formidles. Nogle gange er det formidlingen, den også går galt, ikke? Hvis man smider sådan noget kæmpe gevinstkort med 47 piler op, så har du måske mistet dem på forhånd, ikke? Men jeg er da enig, at det kræver måske noget modenhed, men jeg tror, der er nogle små sprækker, man kan arbejde med det. Man kan jo prøve at sætte en dag af til det, og så tænker jeg, eller hvor meget man nu, og se, hvor langt kommer man selv. Får man selv noget viden ud af det, fordi så er der højst sandsynligt nogle andre, der også får noget ud af det. Men der er jo lang vej fra at vide noget om portefølje og programmer til at så få det ud at leve, og at det er noget af det, man gør ensartet og på tværs af sin organisation. Altså, og ejerskab for ledelsen i, hvis du skal have ordentlig porteføljestyring og ordentlig på programstyring og de her ting, det er jo ikke noget, man gør, fordi man selv synes, at det kunne være vigtigt. Det kræver jo noget opbakning og noget. Enig. Altså som sagde jeg også i min sidste styregruppe, det var efter 2,5 år som programleder, jeg begyndte at kunne afrapportere på gevinster. For ellers blev jeg både selv, også godt, at jeg selv var dygtig nok, det skal jeg ikke sige, men ellers også min styregruppe og min leder trak mig hele tiden tilbage til at afrapportere på, vi ved, hvordan det går med projekterne. Hvor jeg egentlig også ønskede at svare på, jamen når vi, I kan sådan set være ligeglad med, om det er en spand eller en stige, eller om den er rød, eller blå, eller gul, eller grøn. I skal fokusere på, og det var der slet ikke kultur for. Man var vant til at forholde sig til budgetoverskridelser og alt muligt andet på sådan et sygehusbyggeri. Så lige pludselig skulle forholde sig til noget, der lå langt ud i fremtiden. Det havde man ikke sådan samme kultur for. Så det tog, apropos, over 2 år at nå dertil. Vi har et spørgsmål fra Maren. Ja, eller det er faktisk mere bare en kommentar på det der med netop at prøve at gøre det mindre teoretisk. Jeg har i tidens morgen forsket lidt i, der kaldte vi det effektdrevet. Men hvor vi brugte, altså fordi der er selvfølgelig det her på de overordnede effekter, men vi brugte det faktisk som et værktøj til at involvere længere nede i organisationen. Altså sådan ligesom, hvis det er den overordnede effekt, så gå ned i en afdeling og så sige, hvad for nogle effekter har I, som kan spille op i den her, og hvad tror I, der skal til, for at vi opnår dem? Hvordan kan vi måle på dem? Altså, og det er jo så nogle deleffekter, kan man sige, eller delgevinster. Og det vil sige, så bliver det brugt som metode til ligesom at få en dialog om, hvad er det så, vi skal lave i det her projekt herude, i den her lille bitte afdeling, som skal bidrage til det overordnede. Ja, det er mega god pointe.
Jeg kan lige nå, ja, det kan godt lige nå et eksempel på det. Et af de gevinstkort, jeg havde med, der hedder en evne, som handlede om, at man skulle indgå samarbejder, eller at man skulle bruge den legne tilgang som på en afdeling. Det var, apropos, da vi så kom ud, så kunne vi sådan ret godt se, okay, der er nogle steder, det virkelig vækker modstand, helt ude hos slutbrugeren. Og det var blandt andet ude hos nogle jordmødre, som, hvad skal vi med leg og partnerskab? Der er nogen, der skal føde nogle børn her. Og vi har altså også nogle, hvor det ikke altid går godt med de her fødsler. Der er noget, der hedder enhed for tab. Så prøvede vi at gå ud og sige, jamen det er det her, vi ønsker at opnå det. Hvordan kunne det se ud hos jer? Og så lavede vi faktisk nogle projekter derude, hvor vi gjorde rigtig meget ud af at snakke om effekterne af det. For så viste det sig faktisk lige pludselig, at det gav super god mening, der hvor det på papiret gav mindst mening for dem. Fordi det lige pludselig var en anden oplevelse. Og sidst begyndte vi, efter igen lang tid, 1,5 år, der sad vi og snakkede om, at vi kunne se, at dem, der blev indlagt til dødsfødsler, som det jo desværre var, som normalt er indlagt op til 7 dage, jamen det var allerede reduceret til 3 og 4 dage, fordi man gjorde mere ud af situationen omkring det, sorgbearbejdning, hvordan man arbejdede med altså nogle forskellige værktøjer til at, altså oplevelsen at være i rummet bare, at det var indrettet på en anden måde. Altså så det der med at tage det med ud, og så gøre det super konkret for nogen at sige, hvad betyder det at arbejde med leg, når du er jordmor? Og så have effektsnakken, ikke? Effektsnakken var den, der rykkede dem allermest. Altså, så det synes jeg er en rigtig god pointe. Godt. Der er cirka 4 minutter tilbage. Ja. Nogle sidste kommentarer eller spørgsmål? Det lader det ikke til. Nej. Jeg skulle have sendt en poll ud til jer omkring evaluering, men der er en eller anden drillenisse, der har gjort det. Jeg kan simpelthen ikke launche den. Så jeg håber, at hvis I har nogle kommentarer omkring selve webinaret, må I gerne lige skrive det i chatten. Hvad har været godt? Hvad kunne I have brugt mere af? Og så vil jeg jo selvfølgelig opfordre jer til at gå ind på vores hjemmeside og tilmelde jer både tirsdagsteam og webinarerne, og der kommer rigtig mange nye spændende ting i det nye år. Spoiler alert her fra formanden. Vi har desværre ikke tirsdagsteam længere. Platformen er ikke til det. Vi vil rigtig gerne, men platformen dur ikke længere. LinkedIn Live dur ikke til det. Beklager. Men der er masser af webinarer, masser af snak, og byde endelig ind. Præcis. Ja, det vil jeg også bare lige bruge, mens folk måske skriver, og sige tak, fordi I vil have mig. Jeg håber, I kunne bruge dele af det. Og ja, tag endelig række ud, hvis der er et eller andet, også efter webinaret, hvis man er interesseret i en kaffeaftale og snakke endnu mere om gevinstkort, eller hvad det må være, så sig endelig til. Men tusind tak for, at I vil have mig. Og mange tak fra vores side. Ja, tak for det, Marianne. Ja. Og hvis ikke mere, så rigtig glædelig jul til alle sammen, og så håber jeg at se rigtig mange til nye webinarer næste år. Ja, glædelig jul. Hej. Hej. Hej.